God dag. Så nu. Jeg hedder Daniel, jeg er 14 år, jeg kommer fra Hedensted, og jeg optræder med musicals. It's enough to make kings and vagabonds. Min audition gik meget godt, hvis jeg selv skal sige det. Det synes jeg i hvert fald. Hej. Jeg synger ikke så godt, som jeg gjorde til audition, fordi at jeg har været syg her den sidste uge, så jeg vil stemme ikke helt på toppen, så jeg tror godt, der kan være en lille udfordring der. Jamen, skal vi ikke bare se, om du kan få Jarl til at græde igen i dag? Månen er bleg og kaster de sule stråler denne vej. Månen du tænker på mig lige nu, er alt mod som før. Står der svar i natten, stjerne slør. Hvad kan de fortælle mig om dig, at alene? Hvor er du nu, at alene? Jeg vil være hos dig nu, hvis bare jeg kunne. Det er også en, noget af en sang at vælge med halsbetændelse. Jeg synes, det er glædeligt stemme, at vi har fået lidt vildt. Det gik da dejligt. Det vil jeg da helt sikkert sige. Sangvalget havde jeg det lidt svært med. Men det er fordi, at Peter i sine gamle dage lavede en parodi på Atlantis, der hed Glas Vantis. Og ja, den har jeg svært med at få ud af. Men selv det glas, det fik du også væltet. Så tak fordi du kom. Skide godt. Vi ses. Og hils derhjemme også. Ja, det gik godt nok dårligt, hva'? Hva? Det gik da helt vildt dårligt. Arh, nu hvor du siger det, ikke også? Han var lidt stærkere sidst. Ja, meget. Det vil jeg sige. Kan du stadig tisse? Ja. Godt klaret. Du må da gerne tisse. Jeg synes ikke, han fortærsker musicalen som sanger. Det synes jeg ikke. Der synes jeg faktisk, han nærmest tilfører den lidt. Godt, han ikke har taget den, der hedder Den er skadelig, til tid og uhelbredelig. Hvis du har lyst til at se mere guld fra Danmark har talent, så skal du selvfølgelig gå ind på nettet her på Facebook. I gang til. Hvis du vil se mere, hvad er det, det hedder? Hvis du vil se mere. Kom igen. Hvem har skrevet det her? Hvis du har lyst til at se mere guld fra Danmark har talent, skal du selvfølgelig blive på YouTube, eller finde os på Instagram eller Facebook. Ha' en god dag.